skal nok se hunden om lidt, dreng. I holder jer bare væk, så hunden kan få lov at koncentrere sig. Ja, og den ene hund, han er ikke så glad for, at man går hen til bilen, så bliver han rigtig sur. Mips, kom herover med dig. Du skal ikke hisse hunden op, fordi... Han passer på bilen. Ja, ja. Men han bliver inde i bilen, det er ikke ham, jeg har taget. Ham, jeg har taget nu, han er glad for alle mennesker. Okay, det er fint. Ingen problemer. Når vi går, holder vi så dem hos dig. Drenge, I bliver hele tiden med onkel og morfar. Ja. Har du forstået det, Mims? Ja. Det er meget godt. Det gælder på riflen, eller riflen, og hvad hedder det, pilen. Det, der fortæller en, om det er et godt skud, eller et mindre godt skud, det er, hvad der ligger henne på anskudstedet, hvor dyret står, eller hvad I finder på pilene. Ja. Det fortæller, som I siger, lugter det af et eller andet stærkt, lever eller vejt, så skal I have ro, inden I må gå ud og kigge også. Er der lungesvejs derude, som I siger, det lugter ikke, hvad hedder det, så kan I godt gå på dem med det samme, ikke også? Ja. Hvis du kommer ud i rigelige mængder, hvad vejs kan I? Lige her, ja. Hvad er det? Nu bliver jeg hund. Der hvor I er gået, der kan det godt være, at det driller hunden lidt, fordi jeg er svært, der er der. Hvad vej skal jeg ikke sige? Er du med? Ja. Jeg tror, den her vej. Kan du få en sætter lige på. Så lige derinde, der kommer Thorlars snart. Ja, det er godt. Det er godt. Er den allerede der? Nej. Jeg ved ikke, hvad han fandt der. Men Thorlars herinde. Lige herop. Skal jeg lige klæde den? Ja, det kan godt være, at bukken er gået herovre. Ja. Jeg skal lige... Jeg flytter pinen. Rolig. Ja, hvis du bare bliver... Hehe. Det var ikke så langt, da. Nej. Vi skal lige til. Ja, hvor gik vi til? Nej. Men det var meget godt, at vi ikke gik videre, fordi det kunne jo være, at den stadig var levende, da vi rendte rundt her. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Nej. Tillykke med bukken. Tak for det. Tak det for det. Det er det vigtigste. Ja. Tak. Så har vi fået en afklaring på det, ikke? Ja. Back to the seat. Hvor har reven her været? Om i. Hvis de hund var. Er det kælden? Om i kælden. Det er der ikke noget at gøre ved. Tillykke. Tak. Det er flot. Tillykke, Steph. Det er fint. Tak. Og skulle vi se os, som I sagde, Dennis? Ja, tillykke. Kan du se lidt rigtig højde? Tak. Lidt tilbage, ikke også? Ja, og lidt for langt tilbage. Kigge på den, så det er nok garanteret gået også. Måske det skulle også lidt bagud. Ja, super fedt, altså. Kan du se, højden er okay? Ja, ja. Ej, øv. Ja. Ej, det er ikke så skort. Eller er det indgangen? Nej, det er udgangen. Nej, det er udgangen. Det er udgangen, okay. Så det er rigtig leverskud, hva'? Ja, ja. Ravne kan jo være rev på den der. Ja. Ja. Nå. Ja, ja. Sådan er det. Men vi har den. Vi har den, og det er det vigtigste. Ja. Det er en gaffelfrugt. Ja. Det er bare fordi, men jeg ved, hvem der ved det. Ifølge loven og alle regler, der skal de kontaktes. Jamen, og indtil videre er det deres dyr. Ja, det er, hvor dyrene bliver fundet. Jamen, det ved vi. De har retten til dyrene. Det er nemlig det. Det er så
Det er jo sådan, hvad hedder. Det er først, når dyrene er døde. De vilde dyr, der er nogen, der får ejerskab på dem. Så længe de er levende, så ejer vi. Ja. Det kan I nemlig gøre, ikke også? Så jeg tager ansvaret for den i første omgang, så vi tager den bare med tilbage. Ja, ikke? Ja. Det var meget sjovt, det var det. Det var det. Ja, det er bedst. Har I set den før? Ja. Ja, okay. Ja, I har, du har da været på sigten. Ja, ja, ja. Han løber ud et stykke dernede af, og så går han ud, og så følger han kanten op her. Bare sådan lige der 5 meter ind i rapsen eller sådan noget. Han lå lige derinde. Han lå det. Ja, ja, ja. Så jeres formodning om, at han var rent i rapsen, den var god. Ja, ja, ja. Men som jeg sagde, hvad er det, din datter hedder? Stephanie. Stephanie. En anden gang efter skuddet, vent et kvarter med det og roligt. Gå frem og kig og vurdere, inden man går frem. Men man skal jo lære, så længe man lever. Ja. Fordi så havde den måske været død eller så syg, så den ikke kunne rejse sig. Ja. Det var lidt for over i jury, tror jeg. Sådan er det. Man vil jo gerne frem og se sit trofæ. Ja, det er. Ja, han har været død længe. Hele natten. Hele natten, ja. Ja. Men det sjove er, da vi gik hjem, så vi faktisk en ræv her, og der tænkte jeg også, åh nej. Ja, ja. Men den har så også været i den. Han har været i den, ja, ja. Ja, jeg har kraftet til det, du eller hvad? Du er stærkere end mig, du, så kan Steffen. Vi kan også tage ham med to mænd, jo. Det kan vi også gøre. Jamen, jeg kan også gøre det til. Jamen, så tager jeg her, så kan du få lov til den. Så kan du bære den hjem. Nu er i blæseværet den 16. Ja, det er jo godt. Så er I nu? Ja, vi så godt. Men der var ikke så meget, altså. Det er så hente derovre. Hvad? Det er så hente derovre. Jeg vil næsten sige, skal jeg skille af her, så får den hele mig til. Ja, vi vejer den, når vi har åbnet den. Ja. Okay. Skal jeg være lidt forsigtig her, jo. Hvor har du været rev hen? Nå, I skal lige passe på med den her kniv, også? Ja, jeg holder det her. Den har åbnet mavesækken. Det er mange kommer lidt af grønne. Det går vi ikke alle sammen. Det kommer at gøre. Ja, og så næste gang, der besøger sig. Du ved ikke, der var en gang ved at blive revolution i Danmark. Ja. Men så blev du regnvejr. Ja, så blev du afblæst. Så blev du regnvejr, så blev du ikke til mere. Danskerne, de er formalige med det. Når man får lidt på sig alligevel, og har man ikke handsker med, og det er noget, der kommer til at lukke lidt af mave, så håndsæbe og tandcreme. Og vaske hænder. Ja. Det tager ikke det hele, men det dæmper det meget ned, fordi den der syrelugt der, den kan hænge i bare i huden længe. Tandcreme, det er jo slibemiddel. Ja. Okay. Det er jo meget, meget fint slibemiddel. Ja. Ja. Endnu værre fingre. Ja. Og den er jo skarp, den kniv jo. Ja, det er jo mig, der har slebet den. Det der er der, det tager du fat i og får ud, og så smidt det væk. Nu skal det væk, Frank. Og det er fordi, jeg er i gang med hælen. Det er den der hende. Det er fat i bughinden, du er fat i. Ja, det skal lige skæres på. Det skal du lige se her. Det er den der hende, som jeg snakkede om. Den skal lige væk. Lige et øjeblik. Sådan der. Resten skulle du i hvert fald godt kunne. Så trækker du bare, hvad du kan. Jeg synes, den er godt udlagt her. Ja, og bare plukke af slags der på bukserne. Sådan her. Bare hiv. Ja. Der kan du se, du. Smuk. Væk med hende. Ej, hvor er det dejligt. Nå kommer hjertet så. Kniven i der, og kør det op til. Bare skal jeg. Du kan ikke udvikle noget. Det går ikke noget, jeg tog. Ikke på den her buk. Nu skærer jeg bare. Det der, det store, du kan se i hvide, det er luftrøret, og på siden af det, der sidder spiserøret. Ja, den der hovedmontering, det glemte. Det gør vi ikke. Det er slut. Nu går vi i den næste. Ja. Jeg har også fået den første hovedmonteret. Okay. Så skærer du bare op til det.
Ja, det glemte vi altså lige. Okay. Ja, så skulle vi selvfølgelig ikke have spurgt den op. Det er jo jamen, det var min skyld jo. Det glemte jeg. Hvad du kan få... Ej, men ved du hvad? Det gør heller ikke noget med opsættelsen. Unke, jeg dummede mig med den der hovedmontering. Nå, ja. Okay. Jeg skal op i halsen. Ja, jamen, det er lige meget. Og skal jeg binde en knude, eller hvad er det? Ja, så kan du se, ja, hvis man gør det helt korrekt, så tager man spiserøret af. Og det der, det der spiserøret, det der hvide der, det er luftrøret. Okay. Og så slår man en knude på spiserøret, som sidder på siden af luftrøret. Åh, det her. Det var bare min lugtefinger, jeg slipper den op, når jeg står der. Fy for søren, det lugter. Sådan, ja. Og så kan du trække hjerte og lunger lige ud. Sådan kommer det. Så. Ja, jeg skal jo ikke kigge efter, om den er ramt nogen steder der. Jeg tror, det er hele. Alle. Ja. Man kender jo også til... Inspektørerne, det er lidt fra Lystrup, eller hvor? Ja, Den er også gået skråt ned, ikke? Så den er gået igennem der, og så er den gået igennem der, ikke? Og ud her. Kan du se det? Ud der. 1, 2, 3. Kan du se det? Ja. Det er en broadhead. Undskyld. 1, 2, 3. Den ene er meget stor, den anden er meget lille. Og den ene er meget, meget, meget lille. Det er godt, den der skal du skære væk. Den er ikke noget værd. Den anden borg også? Ja, det tror jeg. Vil du æde det der? Jeg har ikke kigget på det. Det er ikke en krone værd, det der. Nej, nej, det er det ikke. Er det ikke du? Jeg synes, den er god. Jeg vil sige, herfra, Steff. Prøv en gang. Du skal ikke skære mere af nu, for vi skal tage billeder af den nu. Nå ja. Det er lige meget med et ben, det gør jeg. Som I så på filmen, så havde vi jo en svejshund eftersøgning på Stephanies bog, som hun skød i går aftes omkring ved... Hvad tid var det, Måns, tro? Jeg tror, det var ved... 8-tiden. 8-tiden, ja. Cirka ved 8-tiden. Og så ringede vi efter en svejshund her til morgen, og det var heldigvis en succesfuld eftersøgning. Ja, det var godt. Fordi det kunne jo godt have været gået galt, men må jeg nok indrømme, at jeg begik lidt en fejl. For jeg fik at vide af dig, jo, at hvis jeg kunne se dyret, måtte jeg godt gå efter den. Og fotografen og jeg var ret sikre på, at den var skudt rigtig godt. Jeg skød den jo lige her. Og det sagde jo smask, og man kunne se, at den reagerede voldsomt. Og da vi kommer ned, der ser vi også, at pilen er helt rød. Der er masser af blod på. Og jeg synes ikke, det lugter blod. Så jeg vurderer, at den er skudt i hjertet eller lungerne. Og så var jeg nok lidt for ivrig, så vi gik efter den med det samme. Nej, der gik 10 minutter alt i alt, for jeg havde først feber deroppe, og det filmede fotografen. Ja, det var nok en 5-10 minutter. Vi stod lidt der, inden vi gik ned. Men 10 minutter cirka. Ja. Så går vi ned her, og så siger jeg, lad os gå efter den. Den ligger lige derovre. Ja. Og vi går så derover af, og så siger fotografen Andreas, jeg så lige et dyr derinde. Det var, så siger jeg, var det mit dyr? Så den så ikke særlig syg ud, den gik lige så stille og roligt. Ja. Så siger jeg, nå, så er det nok et andet dyr. Altså, man tænker sig ikke om, hva'? Så siger jeg, lad os gå videre. Det er lige meget med den. Og så går vi så videre, og så kan vi hurtigt fornemme, at der har været noget såreleje. Ja, I tror, det er jo lunge hjerteblod. Jeg troede nemlig, det var... Jeg kiggede på svejsen, og så sagde jeg... Jeg synes, det er der sådan lidt bobler i blodet. Men det viser sig så, at det lugtede lidt. Og det var faktisk lever, blod, ikke? Ja. Og det var jo, fordi man er uerfaren, og jeg tænkte mig ikke om. Så første fejl var ikke at vurdere blodet rigtigt, og så skulle vi jo slet ikke have været gået efter. Ikke så hurtigt. Nej, fordi det viser sig jo, at hvis vi havde ventet en halv time, så havde den ligget død deroppe. Ja. Så det var, men heldigvis endte det godt, for det kunne lige så godt have endt med, det var 50-50 chance. Var det ikke sådan? Er det ikke 50-50 chance? Jo, det plejer det at være på sådan noget som det der. Ja. I fandt jo sårleje cirka 30 meter herfra, ungefær 30-40 meter herfra, ja. Der fandt I sårleje. Og så ringede du til mig og siger, at vi har sårleje. Der er masser af blod. Og så tænkte jeg, så er det positivt nok. Så positivt nok, så ser Andreas et eller andet, som han tror er bukken. Ja, vi har fundet, han har fundet bukken. Ja. Og jeg blev jo lykkelig og glad at komme over. Men det viser sig, at det var faktisk slet ikke engang bukken. Nej, vi gik jo også i ring med det. Og så har I faktisk støttet den væk derfra. Ja, ja. For det er sårleje. Ja. Og så var det, vi stoppede med det samme. Ja. Fordi jeg kom i så over, og så jeg omgående, at det var leverblod. Ja.
og sovleje. Puh, ja. Yeah. Ja. Men det gik jo godt. Vi fandt den jo her til morgen. Skønt, det var rigtig, rigtig godt. Ja, det var rigtig fint. Det eneste, der bare var, det var, da vi gik hjem jo, der så jeg jo så en ræv komme løbende her henover med en stor hale. Ja. Så jeg fik jo ikke sovet særlig godt i nat, jo. For det første var blodet, det var for mørkt. Og den havde så også spist hele kønnet. Det var leverfarvet, og det er rigtig nok, blodet på pilen er rødt, fordi det skyder gennem leveret. Men man kunne se, det var leverblodet. Og så samtidig skal man også tænke, hvis det er lunge, så er der ofte skum i. Det er meget lyserødt, nærmest pink. Og så trækker den jo vejret. Og så er det ligesom med en spraydose, man sprayer noget ud. Så hvis det er lunge, så sprayer det ud. Det er det dryppet ud. Ja. Så man kunne se, det var leverblodet. Ikke? Ja. Men at den har været død formodentlig efter en halv time siden. Man siger sådan fra en halv time til to timer, når det lever. 6-8 timer, hvis det er vejt. Og det var jo leverskud. Så den har nok været død inden for den første halv time siden. Ja. Så ja. Men det gik. Ja, det gik det fint. Det gik fint, heldigvis. Det gik med det, ja. Ja. Tak.